Godmorgen. Godmorgen, godmorgen. Så er jeg op igen. Men det er for mange mennesker, der er jo nærmest formiddag. Den er kvart over ni. Jeg kunne godt have sovet en time mere. Men det kan jeg altså hver morgen. Hver morgen kunne jeg godt lige sove en time mere eller to. Så lad os få noget lys ind. Jeg kan allerede se, at der er flot vejr derude. Så lad os lige starte med at skrue på lidt. Tænk på, at jeg vil ligge og se Star Trek en smule, og så vil jeg lige vågne op og lufte ud. Og så går til livet. Det nåede jeg ikke. Der var en lille bit æderkop der. På et par millimeter, men nåede ikke den. Lad os lige starte med at få noget drink. Pus mine briller, som strøg landet for mine øjne. Jeg spillede lige The Dangerous sent i går, så den skal også lige offentlig. Videoen. Jeg skal have fornyet min X-Split Gamecaster, jeg optager med. Jeg har problemer med alle de der videoer, så jeg kan ikke finde ud af dem. Eller få dem til at virke. Så det er derfor, jeg optager video med mit videokamera. Ej, jeg har problemer med alle de der game videooptag, fordi jeg kan ikke finde ud af at bruge dem. Jeg skal bare kunne starte den og stoppe den. Og lige vælge videoindstilling. Det er bare ikke alle, nogen er for kompliceret at bruge. Og der er forskellige problemer med alle sammen. Det er også på den, jeg har her. Den her adgang til en YouTube-konto, før jeg vil optage. Så den prøver altså ikke adgang til mit morgenhotel. Så jeg havde bare en midlertidig YouTube-konto, så den logger på den. Den vil have adgang til, når du logger på. Ej, jeg vil have 27.000 videoer liggende. Jeg vil ikke have nogle forskellige programmer og adgang til min YouTube-konto. Jeg skal se blandet og saft, så jeg kan ikke komme til her. Nu skal jeg vaske lidt op her. Men jeg skal skrive lige ind og starte computeren op her. Så siger jeg, at jeg går og mumler lidt, men det er ikke så vigtigt, hvad jeg siger. Jeg snakker ikke så tydeligt mere, fordi halvdelen af mine tænder knækkede, jeg er også træt og sådan. Jeg har snakket 10.000 timer, så det virker lidt mærkeligt at bare optage videoen og sige noget. Jeg vil også bare stoppe og optage 10 minutter. Bare sige godmorgen. Jeg skal bare lige have hul i vasken, så kom til at blive en saftevand. Torsdag. Så skal vi gennem i dag, og så er det jo fredag i morgen, jo. Så denne uge har ikke været så slem. Den har ikke virket så langt denne uge her.
Jeg skal lige vågen. Jeg vil lige ordne det her. Se, hvor det tager så langt, hvor så langt det tager mig lige at hælde lidt vand ud. Ja, 1-10, så der skal faktisk bare lidt over 2 deciliter i. Der skal ikke så meget saft i. Så der bare være på 2 deciliter der, også mere end det. Ja, hvis det er for tyndt, så smager det heller ikke så godt. Så jeg laver nok til 28 liter, nok til 10 liter. Ja, der tror jeg på kun 28 liter, tror jeg. Der er altså 5 og sådan her, er jo 10 liter. Den er her. Nå, det er nødt til at lave det her. Det skal jeg lave hver dag. Hver dag skal jeg åbne mit saft. Jeg skal bruge 10 minutter hver dag på det her. 10 minutter på tæt hver dag på saft. Og blande rundt, men nu er der så saft til i dag og morgen også. Og der er 2 cola og vand og sådan noget. Så skal jeg lige tørre af. Og vaske den af her, når nu er i gang med. Lad os få stoppet det her. Jeg er lige vågen. Jeg gider altså ikke prøve at vaske op en halv time. Jeg er lige vågen. Mangler lidt mere, men det gør man hele tiden. Der er hele tiden eller andet, man skal mangle det. Man bare stoppe det. Vi prøver at holde det nede. Jeg skal lave det suppe i morgen. Jeg skal bruge den der gryde i morgen. Jeg må lige ordne det senere. Så jeg vil lige lægge og se Star Trek lidt, mens jeg vågner lidt. Så jeg går en tur til Lidl og se de flasker. De skal også ud af min lejlighed. Så jeg købte 2 billige cola. Jeg har lyst til at købe chips eller slik, men det må jeg altså ikke. Jeg må ikke spise mere af det i mange måneder, desværre. Jo, til min fødselsdag kan jeg købe en pose chips eller 2. Og til jul og til nytår. Til nytår kan jeg købe 2-3 poser, det kan også bare lade være. Helt bare lade være. Så
fejre min fødselsdag ved at spise noget sundt, jo. I stedet for at spise 2-3 poser chips, 2 poser slik, 3-4.000 kalorier. Jeg kan også bare spise noget sundt. Karrieris med 2-3 forskruller til. Så køber jeg en liter mælk, det kunne også godt gøre. Så sparer jeg 4.000 kalorier. Jeg snakker ikke så tydeligt med, fordi der skete noget med min stemme. Jeg er også blevet ældre mand. Der skete noget med min stemme. Min stemme er blevet sådan... fordi jeg er blevet ældre. Altså ligesom gammel mand. Min stemme er blevet ligesom som gammel mand. Så nu klokken er 9:30. Så der er meget fint vejr nu, men jeg vil lige våge lidt op. Jeg vil lige lægge og se Netflix lige lidt og våge op. Jeg vil ikke bare lige vælte ud af døren også nu. Både vask op, sovendrukken og vælte ud af døren. Men så torsdag den 20. der. Så der er ikke lang tid til YouTube-penge nu. Så lige gennem sidste par dage af weekenden til mandag. Så er vi så heldig sent mandag aften ved at få en e-mail, og de user så spørgsmålet, hvad der sker med den AdSense, om den lukker eller hvad. Så den står stadig som åben. Og så har jeg 60 kroner mere om måneden for november. Når sådan en lang måned der, så skal også bare igennem november, så jeg har 55. Stille og roligt, som mange måneder går. Og så kommer der en stor chat 1. juni. 1. juni har jeg da, skulle der være 3.000 mere måneder nu. Jamen det er så mange penge, det kan jeg kunne ikke mærke så meget nu, at jeg får 50-60 kroner mere måneder nu. Det kan jeg selvfølgelig efter 10 måneder eller sådan noget. Altså 10 måneder er så sindssygt lang tid, når man sidder alene. Men jeg kan mærke et måned, når jeg får 2.000 ekstra på en måned, eller 1.000, kan jeg så mærke. Men det her vil jo tage flere år, jo. Altså, det falder, så er det 60 kroner, og så er det 55, og så er det 50, og så det bliver mindre og mindre, det beløb, jeg får ekstra om måneden, jo. Så det er klart, jeg kan selvfølgelig mærke, hvis jeg får over 1.000 kroner mere om måneden hele tiden, jo. Eller 3.000, det er jo så tre gange så mange penge, jeg havde før, jo. Så vi skal bare frem til november nu, for at betale de åndssvage regninger. Og så hvis jeg lige første omgang lige får gemt 8.000, så må jeg gå og spise ud af det mad. Det er så lad være med at fare ind til København. Jeg har fødselsdag her i starten af november. Det er så bare ærgerligt. Vi skal ikke ind til København og drikke nu og sådan noget. Fordi man har en lang vinter her. Så skulle til København og drikke, og sådan, så er det bedre at gøre det til foråret. Fordi så er der kun... så når jeg forsender at betale min regning af april, jo, så mangler jeg kun et afdrag. Hvis jeg tager på Barken i april måned, så er det også så er det 6 år siden, jeg har været der. Men jeg skal altså ikke til Vin & Øko den 1. april. Nej, 1. april 2017 har jeg noget video. Jeg sidder på Vin & Øko, drikker. Jeg skal altså ikke dertil igen. Og sidde og drikke øl der. Så lad os undgå det så lang tid som muligt. Det der drikkeri. Men jo ikke hele livet, jo. Yes, det blev en lang video, men det er fordi min teltcamping projekt. Den skal så slet ikke ligge her. Det er fordi den er faldet ned. Ved du hvad, jeg gider ikke at bruge sidste tid med video nu på det der. Jeg skal have en god dag. Jeg vil lige ligge og vågne lidt.